Ja, så. Ja, goddag. Ja, velkommen til. Nu skal vi forberede det, der skal være det store eventyr over dem alle. Ja, det er fejringen af Trines fødselsdag. Ja, og her er vi så hos Klaske her i baren. Ja, se bare her. Ja, alle er klar til den store dag, den store fest. Men først så har vi en masse forberedelser, der skal gøres. Ja, og vi må hellere starte med det samme. Ja, vi starter herovre. Ja, her har vi kjolen. Ja, det er kjolen, som Trine jo gerne skulle have på. Men den er for lille, så den skal sys om. Og det bliver vi nødt til at få hjælp til. Og vi går straks herover. Kom så her. Ja. Det må I klare. Ja, du med de mange ben. Ja, og den lille høne og aben. Ja, og så lad nu være med at skubbe ham ned hele tiden der. Det er jo ikke sjovt, vel? I 5. Kan I så komme her? Vi må overordne kjolen. Ja, den skal sys. Den skal sys ligesom Askepot. Det skal være større, meget større. Ja, nå. Og så har vi et problem her, kan vi se. Den når jo slet ikke højt nok op. Trine er jo en høj, flot pige. Ja, ups, sådan. Så vi skal have flyttet det der søm højere op, så det kommer til at passe. Ja, det må være noget for jer klabautermænd hernede. Ja, kabauter, som de siger. Ja, det er nisser. Nisser, vi har en hel bande af nisser her. Kan I ikke lige se at komme i gang? Ja, drengene er sted. Op og flytte sømmet. Pigerne, de må op og hjælpe de andre med kjolen. Yes, sådan. Så har vi den lille dukkepige hernede. Hun skal vist skiftes, tror jeg. Har lugter lidt. Det er der lige nogen, der må tage sig af. Ja, du er det lille bamsedyr derovre. Det kan du klare. Ja, og så er der bamsen her, der ligger og snorkbobler. Ja, han sover hele tiden. Det går ikke. Han skal op. Han skal vågne. Ja, det må I tage jer af her. Hovsa, der røg lige en. Og vi lige får på plads her. Sådan. Det må I små svampevæsener her tage af. Sådan. Så skal der laves havregrød. Ja, det er klart hernede. Der skal laves havregrød, fordi det er Trines yndlingsspise, så det skal vi have i morgen. Kan I så se at komme i gang? Der skal laves havregrød hele natten. Ja, og her. Ja, hvad sker der her? Bøgerne, de skal ryddes op. Det ser ikke særlig godt ud. Det ligger der. Det er noget der rod. De skal stå i orden efter højde og farve og emne og så videre. Alt sammen. Ja, det får vi lige nogen til at klare. Det må vi komme herover. Ja, nå ja, du er jo travlt. Du er der, lille gule mand. Du må se at komme i gang. Ja, I to, I kan jo godt lige få lov til at sidde og holde lidt i hånd. Men så dig, lille super dukke. Ja, se så, kom i gang. Vi må have orden på bøgerne herover. Ja, vi må gå videre. Se, dejligt varmt. Ja, der er fyr på kedlen. Ja, og så går vi herover. Så siger jeg, der er gaverne. Ja, der er en gave der. Og der er en smuk rose der. Det ser vel nok godt ud, hva'? Ja, det er dejligt. Ja, og jeg synes, du skal holde vagt, som du gør lige nu. Der må ikke ske noget med disse gaver, det er meget vigtigt. Der må ikke ske noget. Hele natten skal der holdes vagt. Sådan, ja. Jeg ved ikke, hvad den der hue laver der. Nå, de der klabauter, de er alle vegne, det er noget værd rod. Ja, nå, så kommer vi til morgenbordet. Se her. Se, her havde vi jo tænkt os, at Trine skulle sidde. Og der er allerede dækket bord. Ja, men der er jo kun plads til en, og der er kager. Se der smukke, skønne kager. Jeg får helt lyst til at smage en lille kage. Der. Vi skal have kaffe på kanden. Hvem klarer kaffe på kanden? Ja, hvad med dig, lille kanin? Nej, det ser ikke ud til at være noget for den lille kanin. Nå, men den lille dukke herovre. Ja, kaffe på kanden. Ja, tak. Og så skal vi selvfølgelig have havregrøden og så videre dernede, og sukker og så videre, og kaffe. Ja, men hvor skal gæsterne sidde? Gæsterne, de skal sidde her. Ja, men der er jo slet ikke dækket bord endnu. Frugten er på plads, men der er ikke dækket bord. Det går ikke. Vi må have nogen til at dække bord. Hvem skal det være? Jeg går herover og ser, hvem det kunne være. Ja, du der, lille stikke-prikkefyr der. Ja, og dukken og bamsen. I må dække bord. Se og kom i gang. Ja, og hvad så her? Ja, kuglerne. Ja, kan jeg godt lige prøve i gang. Og en enkelt. Sådan, det er jo altid sjovt. Ej, de hører med. Ja, det er helt fantastisk. Ja, sådan. Så er det i orden. Ja, og alle disse væster, der sidder heroppe, I må se at komme i gang. Der skal fejes, og der skal ryddes op. Ja, må ikke være et grænt støv eller spindelvæv nogen steder. Så ja, nu tror jeg, at alle er sat i gang. Og det er meget vigtigt, at de er det. Så kan vi nemlig få en ordentlig fødselsdag. Tillykke, Trine.
Vi glæder os til at fejre dig i morgen. Godnat.